Så er vi i Hoogvliet supermarked i Wageningen, og Julie har fået nogle rigtig lækre ting herovre i mælkeafdelingen. Må jeg trykke? Ja, du må godt trykke, Julie. Så panorerer vi lige heroppe en gang. Hovsa! Ej, det er næsten synd. Jeg tror ikke, man kan høre musikken. Og så lige over mælken. Lige over mælken, ja. Så det er rigtig sundt for de små børn. Så kan det være, at de får lyst til at drikke mælk. Gør det da helt sikkert. Hvor er det dårligt lavet. Det er lige tilbage, så man kan se det. Fuck, hvor er det dårlig stil.